Luften en lille smule, for hver uge letter 3 fly fra Sverige med kurs mod Iraks hovedstad Bagdad. Ombord er irakere, der skal på ferie i deres hjemland. Hver uge flyver 3 rutefly med feriegæster. Støjberg, er du og dermed Venstre enige med de radikale i, at de her forhold for dem, der er på tålt ophold, skal være bedre? Nej, jeg er så langt fra enig med Zenia Stampe i det her. Men det er jo meget interessant, hvad der nu kommer. Men hvad er pointen i, hvad får samfundet ud af, at de her folk de bliver parkeret i Sandholmlejren, og de ikke må foretage sig hverken arbejde eller uddannelser? Jamen altså ærligt talt, jeg vil virkelig blive krænket på min retsfølelse, hvis for eksempel en mand, der har forsøgt at slå Kurt Vestergaard ihjel, får lov til at gå rundt i det danske samfund, få et arbejde, få en bopæl, deltage i fritidsliv og kulturliv, ligesom alle mulige andre. Den mand, han skal sendes ud, og man skal altså huske på, at de mennesker, der er på tålt ophold i Danmark nu, jamen det sådan oprigtigt går op i ytringsfriheden som en værdi, så synes jeg, den skal gælde alle. Alright, og du får den afsluttende replik fra Aarhus. Ja. Ved du hvad, altså jeg er fuldstændig uenig med dig. Kald til islam er en dødstrussel for Danmark og det danske demokrati, og hvis du ikke kan indse det, så kan du få den her lige i hovedet. Du er kommet ind i vores land og beskylder os for at være... Du skal ikke fortælle mig, jeg er født i landet her. Jeg er ikke indvandret til Danmark, så du kan ikke stå og sige til mig, at jeg bare skal holde min kæft. Hvorfor bliver du ikke i dit eget land og reformere det? Det har meget mere brug for det, end vi har. Det er Danmark. Det er mig, der er ordstyrer. Det er mig, der er ordstyrer, heldigvis. Jeg tager lige ordet igen her. Du bliver nødt til at respektere dine medborgere i... Du er ikke medborger. Du bliver nødt til at respektere dine medborgere i... Du er ikke medborger i mit land.